Hej, jeg vil lige fortælle om en solstrålehistorie hernede fra Als. Vi har i 7 år arbejdet på et vandløb, der først var en kanal. Og vi arbejder ud fra kriterierne om, at afvandingen, den skal bibeholdes. Vi skal ikke ud og æde i markerne, og så skal vi gerne have meget liv i et vandløb. Det er et landbrugsvandløb, vi har gang i her, som er blevet hårdhændet vedligeholdt i mange år. Man har hvert år været ude med majko eller gravemaskine og nulsat bækken. Bækken havde ikke noget interessant liv. Der var vandbænkebider, der var vandtager. Men nu har vi fået et strømmende vandløb. Og det viser bare, at vi kan finde nogle løsninger, hvor vi både kan bevare afvanding, og vi kan få dejlig natur i vores vandløber i de samme rammer, som vi har haft hele tiden. Så jeg er nede og viser vandløbet hernede, hvad vi har lavet. Jeg står hernede i en tidligere kanal. Man kan se, hvor bred den har været. Og det gjorde, at det vand, der kom igennem, selv under vintervandføring, var der ikke meget strøm i vandet. Og om sommeren stod det helt stille. Næsten. Kanalen var fyldt med pindsvineknop, dunhammer og andre moseplanter. Og vi er simpelthen ved at skabe en strømrende, plantet nogle træer, fået lavet nogle brinker, så har vi fået fart i vandet, og nu tager det materialerne med sig. Sidste år havde vi 63 skydebanker i den her førhenværende kanaliserede bæk. Så det viser, at vi bare kan lave noget natur. Og overvandingen, den har vi været meget opmærksom på. Landmanden, han kan komme af med sit vand. En anden god ting ved det er, at når vi har nået de her mål med træerne og brinkerne og strømranden, så er det økonomisk vedligeholdelsesfrit for samfundet. Hvert år har samfundet brugt masser af penge på at tage ud og grave op, klippe grøde væk. Og man kan slet ikke forestille sig, at det her er en pindsvinekanal, pindsvineknopkanal, fyldt med sumpplanter. En kanal til et ørredvandløb, hvor dyrelivet har ændret sig. Og som så mange andre steder i landet, der starter vi jo med en bred kanal fyldt med sumpplanter. I kanalen, der gik vi manuelt ud og lavede en strømrende. Det gør, at vandet det får fart på, og så tager det materialerne med. Den brede rende, man har, der bliver materialerne liggende, og sumpplanterne de gror op. Det gør, at på et eller andet tidspunkt, så kan drænen ikke komme af med deres vand. Derfor er det også vigtigt, at når man laver en strømrende, at hvis der er en dræn, så sørger man for, at bækken den kommer hen forbi drænet, så man hele tiden holder frit for en rørende. Så kan landmanden komme af med sit vand. Det er vigtigt, at man laver sådan nogle vandløbsprojekter, at alle parter er tilfreds. Noget af det, der er meget, meget vigtigt, det er afvandingen, den fungerer. Afvanding fra markerne. Her der har jeg dræn. Det her dræn, det lå faktisk næsten under den tidligere bækbund, da vi startede. Vi har ladet strømmen gå hen forbi drænet. Det også betyder, at vi har måttet stensikre herovre, sådan så vi ikke eroderer brinkerne. Og så kan drænet komme af med sit vand. Og der er altid frit ved drænet, fordi strømmen den sørger for, at det er frit her. Træerne har vi herovre og her på siden. De gør, at det ikke vokser til, fyldt med pindsvineknop og dunhammer. Profilen gør, at alle materialerne de bliver sendt videre ned i sandfanget. Så vær opmærksom, hvis de skal ud og lave projektet, på at drænene de er fri, og drænene kan komme af med deres vand. Vandløb som Humbæk, jeg står ved her, det er ikke særlig stort. Om sommeren er der forsvindende lidt vand i. Og det gør, at så længe det er lysåben, så kommer alle de her sumpplanter igen, og de går ud i strømranden. Rent profilmæssigt, så ser det jo selvfølgelig sådan her ud. Og så trækker vandet, det trækker herned, hvor det tidligere lå som en flad, stillestrømmende strøm, der kom. Hernede der får vi fart på vandet, som sagt, og det tager materialerne med. Materialerne de bliver ført med strømmen, og der har vi så nogle steder i bækken, der vil lave det, der hedder et sandfang. Og det er desværre nødvendigt i dagens Danmark. Der kommer vejvand, og der kommer drænvand, og der kommer rigtig mange sand- og mudderpartikler med. Et sandfang, det er simpelthen et sted i bækken, hvor man graver den ud. Det gør, når vandet det kommer susende, så bremses det her, og alle partiklerne de ligger sig i sandfanget. Hvis man ser et sandfang fra siden, så har man også gravet ud i dybden, og så ligger alt sandet sig hernede. Og det vil sige, at man kan nøjes med at grave i sandfanget, og i vandløbet behøver man ikke at grave. En af de ting, vi slås med i vandløbet, det er materialevandring. Det kommer både fra veje og stræder, og det kommer fra drænene. Og vi har jo lavet skabprofilen i Humbækken, så vandet det tager materialerne med. Her foran os, der har vi et sted, hvor vi har gravet bækken dyb og bred. Og det gør, at vandet det bremser op, og materialerne de falder til bund.
Og hvis I kigger herover til min højre side, der kan man se, at der har man gravet op. Det gør så, at materialerne ikke lægger sig i vandløbet, og bunden den hæver sig. Så har vi hele tiden en fin gennemstrømning, og vi får ned i kvote med vandløbet, så det ikke kommer op og blokker for drænene. Men det er nødvendigt at lave sandfang i systemerne, for at det skal fungere. En af de problemstillinger, vi har haft hernede med de små vandløb, det er, at der er ikke meget strøm, især ikke om sommeren. Så det vil sige, her i vores bæk, som vi har lavet, der groede der sumplanter ud. Og det er stoppet for vandet, og der gik ikke længe, jamen så slammede den her lille profilrende til, som vi har lavet. Så vi var faktisk ude flere gange om året og lave en rende i den her vegetation, der var kommet. Det er selvfølgelig ikke holdbart at skulle gå flere år og rense op i et vandløb. Så vi gjorde simpelthen det, vi gik ned, og så plantede vi træer hernede i vandløbet. Træerne, de har en stor fordel. Vi bruger rødel. Rødel, den gror ikke ud i vandløbet, den bliver inde i brinkerne. Rødel, det vokser lige op, så det er ikke en, der spærrer for vandet hernede. Rødellens rødder, de holder på det her jord, der nu er blevet lagt af. Man kan tydeligt se, at den har været meget bredere end gang bækken her. Den har været rigtig bred, men nu er den smal og hurtigrendende. Og vi er faktisk kommet længere ned. Alle drænene, de ligger fint frit. Så træernes rødder, de holder på vores sprinker. Det, der er vigtigt at sige til at plante træer, det er, at man skal vente et år med at plante dem, indtil man har dannet de her profiler, der kommer. Går man ud og planter træer, nogle vil endda sætte dem heroppe i markkanten, så sker der det. Man har fået sin profil, og man har fået sin vandløb hernede, at træerne de skygger det her vegetation. Det her skygger de væk, som holder på jorden og sandet, der er blevet aflejret. Så går man ud og planter træerne forkert, så får man simpelthen en stillestående kanal, uden vegetation, men man har ikke den kraft i vandet, så kan det rense sig selv. Så bliver det sådan en stor mudret kanal, hvor vandet det står forholdsvis stille, hvor det trækker lige så stille afsted. Vi har kørt det her eksempel hernede, eller vores forsøg i 7 år, nede i Humbæk. Det vi har nået til i dag, det er et stort set vedligeholdelsesfrit vandløb. Et vandløb, der før var kanaliseret, hvor der intet liv var i, slet ingen vandløbsliv. I år er der masser af liv i bækken. Træerne gør, at sumpplanterne ikke får fat hernede i strømmen. Og det gør så, at vi skal stort set ikke rense op i den mere. Så står vi i bækken, hvor vi har et klassisk problem. Vi har i sin tid sat rødalen hernede i vandkanten, og nu kan man se, at vandløbet det bevæger sig herover. Og det gør, at vi slider på brinken herover. Og det er lodsejeren jo selvfølgelig ikke så vild med. Men vi har en rigtig god aftale med lodsejerne herude. Det er, at de lægger stenene ud til markkanten, hvor vi så kan stensikre. Og hvis vi kigger her på marken, der har været en venlig landmand, der har lagt sten ud til os. Og det gør så, at vi kan hurtigt lave en stensikring med bækken hernede, så vi ikke kommer længere ind på marken. Så det er bare dejligt, når man har sådan noget. Sådan der. Så har vi hjørnet sikret, og bækken nemlig blive henne
hvor vi får den skyggende effekt af træerne. Og det gør, at pindsvine, knop og dunderhommer og forskellige andre sumplanter ikke kan komme til. Og det gør så igen, at den er vedligeholdelsesfri for os i fremtiden, og vi slipper for at skulle gå og rense i den. Når man har den rette profil i bækken, så tager den alle de lette materialer med. Jord, sand, ler, mudder, ned i sandfangene, hvor vi graver op. Hvis man er heldig, og det er en stenrig jord, så ligger der stenene tilbage. Det har vi her i Humbæk. Der har vi rigtig mange sten. Stenene er meget, meget vigtigt for vandløbet. Det er iltervandet. Det er også fødesletter for mange insekter, fordi algerne kan hænge fast på den. Og frem for alt, så kan der også sætte sig et lag mikroorganismer. Så allerede heroppe i bækken begynder man at rense vandet. Det kan jo være interessant for nogle organisationer her i Danmark. Så stenene de kommer frem, ørrerne kan gyde i dem, og du får en dejlig rislende bæk. Her havde vi vores tidligere kanal. Det er ikke til at fatte, at det engang var pindsvineknop, dunderhommer, syv og stillestående vand med søinsekter i. Man kan se, hvor meget fart vandet har fået på. Det er helt fantastisk. Det var egentlig slet ikke forventet, at det skulle udvikle sig så positivt. Der er kommet sten frem. Når man laver sin profil her, og man går ind og planter træer, så kan der være steder, hvor bækken den simpelthen går ind og spiser af brinkerne. Så kommer vi jo ind på landmandens mark. Det duer jo ikke. Det er landmanden jo selvfølgelig ikke tilfreds med. Så vi har været nogle steder ude og lægge store sten her i siderne for at holde på bækken. Det er også vigtigt, at man gør det ved drænene, sådan så de ligger i strømmen. Men læg lige nogle sten omkring drænet, nogle store sten, sådan så vi ikke skyller os ind på marken. Vandet har fået fart nu. Det tager alle partiklerne med ned i vores sandfang. Og dernede, der graver vi så op. Det vil sige, det her stykke bæk her, det ligger helt naturligt. Der er ingen, der rører ved det mere. Det er naturen, der styrer det. Vi sparer penge på at skulle opgrave flere kilometer vandløb. Vi har fået naturen tilbage i vores vandløb. Der er masser af fisk i Humbæk hernede. 63 skydebanker på 3 km vandløb sidste år. Og vi opfylder de miljøkrav, der er sat til vandløbene. Der er ingen grund til at pille de små vandløb ud. Vi skal bare tænke anderledes. Det har taget 7 år hernede, og nu tør vi at gå ud og fortælle, det her det virker. Det er svært at forvandle en kanal til et vandløb, men det kan lade sig gøre. Det kræver noget manuelt indsats, men når det først er gjort, og når man først er nået så vidt, som vi er nået hernede i Humbæk, så går vi den faktisk bare igennem og nyder synet af det rislende vand og det flotte bækforløb, der er kommet nede i selve kanalen. Så jeg håber, det her det kan være inspiration til rigtig mange andre steder i landet. Jeg er sikker på, at det ikke kun er på Als, man kan lave det projekt her. Så det var sådan set vores budskab hernede fra. Natur og afvanding kan gå hånd i hånd. Vi skal bare gøre det på den rigtige måde.